Krosny TV har fanget Rasmus Krogh Jørgensen. Rasmus, det bliver ikke et vanvittigt godt første heat af dig, men jeg skal lige love for, at du kommer retur i anden heat. Ja, første heat kommer jeg i klemme i starten, og ja, mekaniker sagde, at jeg var sådan næsten helt nede midt i feltet. Og de kører godt nok rådende de første omgange, de der unge knægte, og jeg prøvede bare at kæmpe mig så hurtigt op som muligt, og tror på anden omgang er jeg op som, jeg ved ikke, 5 eller sådan noget der, og så fik jeg rigtig meget armpumper og havde svært ved at hente dem foran, og slutter som 4. Så det var rigtig træt sit, og jeg var rigtig utilfreds. Jeg var faktisk ikke særlig glad, vel, så. Anden heat, der vidste jeg bare, at jeg skulle tage starten, for banen den er så svær at overhale på, og så jeg prøvede at tage starten, og det lykkedes, og så lave et hul. Hvilket også lykkedes, og så kunne jeg kontrollere løbet derfra. Jeg tror, jeg havde 10 sekunder der var jeg længst foran, ikke? Så en rigtig fedt heat, og det gik lige efter bogen. Hvordan med dig? Altså, har du ikke også været lidt nervøs inden den her DM-sæson? Regerende dansk mester, der er en masse forventninger til dig osv., men der har været mange ubekendte. Hvor stærk vil Thomas Kjær være osv.? Ja. Jo, helt klart. Altså, jeg ved ikke, om jeg har været nervøs. Jeg er rigtig spændt, fordi det er langt siden, jeg har kørt et vigtigt løb. Ikke? Jeg blev opereret efter mors, og det er det sidste vigtige løb, jeg har kørt. Og så har det bare været genoptræning og en masse sure timer med løbesko og så videre på, ikke? Og mange timer på cyklen. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang igen, og det er dejligt, at det første afdeling her overstået, og så ved man ligesom, hvor man er henne, og hvad man skal arbejde på. Og det vil sige, det er ligesom en svær bane at køre første afdeling på, fordi alle kan virkelig køre stærkt herovre, ikke? Og derfor var det rigtig vigtigt for mig, at jeg ligesom kunne lægge lidt afstand til de andre så i andet heat, ikke? Og det er godt til selvtilliden, og jeg glæder mig til resten af sæsonen. Og et kig på din dag i dag, Mathias Jørgensen. Jamen, den har selvfølgelig været fed. Vi har fået kørt en masse cross ud på svippelbanen, men ikke lige som jeg havde regnet med, vil jeg sige. Døjer lidt med armpump i øjeblikket, og ved at jeg har lagt en masse sand på banen også, så tog det lidt hårdere på mig, end jeg havde forventet. Men først heat får en god start, får lavet et hul, som var planlagt, men bliver så ramt af armpump, og må lade mig falde tilbage på en tredjeplads, vil jeg tilfreds med. Men armpump, det må vel også være lidt nervøsitet et eller andet sted? Jamen, jeg døjer mest med det i højre arm, fordi til Supercross Herning, der flækker jeg håndrodsknoglen, og har ikke rigtig vil lade den hele, eller få den pause, som den skal have. Jeg har bare knoklet på at træne, men ja, den skulle nok bare have haft det ro. Hvad er planen så nu inden DM i Randers? Jamen, vi skal bare køre en masse cross, som vi hele tiden har gjort, og så må vi se, hvad der sker op i Randers. Altså, jeg skal selvfølgelig have døjet med det armpump, det skal væk, men vi må bare se, hvad der sker. Thomas, der var store forventninger til dig inden DM her i Svea Bølle. Hvad er din egen reaktion her efter løbet? Jamen altså, jeg har kørt bare to gode heat, og prøvet bare at køre mit eget tempo, så det var to gode heat og to andenplads, det er jeg tilfreds med. Hvem ser du som den værste konkurrent? Fordi hvis vi snakker DM, hvem er så den, der er sværest, tror du? Jamen altså, alle dem ude på banen, de er mine konkurrenter, så jeg ved sgu ikke lige, hvem der er den hårdeste konkurrent derude, skal jeg ikke kunne sige. Men hvad med dig? Hvordan har du haft fordel af det her? Du har skiftet til Honda, kommet ind i et team og så videre, skal køre EM og så videre. Hvad har du fået bygget på? Jamen altså, jeg har været nede ved mit team og testet en del, og har fået følt mig rigtig godt tilpas på motorcyklen, og de har hjulpet mig super meget, og jeg er rigtig glad for at køre for JTEC. De giver mig det, jeg skal have, og hjælper mig rigtig meget, så jeg er glad for Team JTEC. Men du har vel også mærket, at du flytter dig hele tiden. Hvad er det stadigvæk, du mangler? Jamen altså, det skal jeg ikke kunne stå og sige, fordi så er det jo bare at gøre det næsten, men altså, man kan jo hele tiden bygge mere fart på, så det vil jeg da helt sikkert blive ved med. Og så bliver det to førstepladser i Randers for dig? Det skal jeg ikke kunne sige.